skal bare lige vide, jeg er fucking dårlig til det her spil. Og det var bare Laurits. Okay, det er Potato Face her, og vi spiller lidt Call of Duty på Laurits' værelse, altså min lillebror. Vi spiller lidt Call of Duty hos ham online. Kom ind! Stor fed ko! 10 point. Så kan du lære lidt numse. Hold! Nej! Skid. Og efter så skal I se mig spille. Angreb! Ah! Hvem skal have nogle sager på fars kage? Jeg dræbte 2 og døde 1 gang. Angare, hvem skal have nogen smag? Sprøver. Hey Laurits, du har det gode sigte. Nej, jeg har taget ens våben. Jeg tog ens våben. Han er det samme som mig, men jeg dræbte en. Hvad level er du i, Laurits? Jeg ved det ikke. Er du ikke i level 10, 9, 11, 12 eller sådan noget? 9 til 11? Nej, jeg ved det ikke. Sidst var jeg level 3. Det var lidt overdrevet. Overdrevet. Fingeren. Ud for skærmen. Ja, så kan du lære det. Fed hotdogs. Ej, det våben, det går jeg så meget op i. Det er simpelthen for godt. Eller hvad skal man kalde det? Jeg dræbte ham! Oh yeah, bing, bing, oh yeah. Jeg fik da 10 point, så jeg må have dræbt ham. Jeg må have dræbt ham. Undskyld. Og mig og Minisparkles og Findes Univers, vi er lige blevet partnere. Hvad fanden skal smage på fars hotdogs? I er ved at tabe. Nej! Pokkers, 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 pokkers. Pokkers. Flyt dig. Flyt dig, store nums. Så kan du lære det. Godt lavet, Laurits. Fucking asshole. Beautiful. Og vi spiller Call of Duty Modern Warfare. Yeah, jeg dræbte ham. Oh yeah. Står nogen deroppe? Godt, Laurits. Jeg fik ham. Jeg har bomber. Nej, så dør jeg. Nej, du er recon play. Det er sådan, hvor du kan se, hvem eller Pokkers. Pokkers. Ja, jeg har ham stadig. Nej, så dør jeg endnu en gang. Snyd! Han snyder. Jeg startede lige ved ham. Pølle. Hvis du kigger op på de kort, så kan du se, hvem det er. Eller hvor de er. Hov. Banana split. Wing, wing, Nej. wing, wing. Banana split. Pers. Ja, dræbte Tredje jeg plads. døde 12 gange. Kom så, Laurits. Du må ikke dø, Lars. Larry. Det er lige meget. Vi kalder mig faktisk Larry i skolen. Nej. Eller Larry. Larry. Ja! Men Laurits, på mit program, der er du kendt som Potato Head. No. Vi er Potato Brothers. Så nu er det min storebror, der skal spille. Tag godt imod August Potato Face. Ja!
Og du er Potato Head.